der. Shmups. Hvad så, bøjser på tinder? Jeg laver en ny serie, det hedder YOLO. Hvad så, bøjser på tinder? Jeg laver en ny serie, der hedder YOLO Swag, hvor vi gør alt muligt åndssvagt eller noget. Så i dag skal vi kaste med kålhoveder, og det kommer i slow motion. Vi ses! Et nu! Kast! Front! Nu er det min tur! Everything changes. Kør. Life.